Hej, jeg er Marian, og jeg sidder nede i de schweiziske alper. Og jeg glæder mig enormt meget til at tage jer alle sammen med på endnu en rejse. Ind omkring kinesisk helende visdom og shamanske ritualer. For sjælen søger altid harmoni. Og sjælen er forbundet med vores hjerte. Vi skal ind omkring den gamle kinesiske visdom og høre, hvad den har og kan give os. Hvad har den at tilbyde, så vi alle sammen kan lære af? Omkring alt med chi flow, at energien flyder. Og energien flyder på alle niveauer. Kroppen, sjælen, helt op til bevidstheden med alle vores følelser. Og endnu længere tilbage, helt tilbage til rødderne, helt tilbage til shamanismen, alt det naturlige, det som forbinder os med naturen, og som igen er hjertets vej. For hjertet er forbundet med sjælen og med medfølelse, og er det, som vi observerer over for os selv, og det, som er forbundet med alt. Indigene shamaner har været på alle kontinenter, og de har altid brugt det og gør det stadig. Og det skal vi forbindes med. Den store kraft, the great spirit. Og inden at være forbundet med det, der skal vi høre svar. Og der skal vi have healing. Og vi har kraften i os. Vi har selv shamanen boende i os og healeren, den selvhelende kraft. Og det skal jeg tage jer med på. Og det bliver igennem shamanske ritualer med trommen eller med raslen. Og det glæder jeg mig enormt meget til. For når sjælen har det godt, så får kroppen det også godt. Og så kommer der endnu mere lykkefølelse, og endnu mere bevidsthed, og endnu mere hjertekontakt. Vi ses snart. Hej.